Made in Denmark. Er det stadig muligt? Her har vi en fabrik. En hvilken som helst fabrik. Her har vi Peter. Peter er med i ledelsen på fabrikken. Peter er ansvarlig for økonomi og indtjening. Peter ønsker at forbedre fabrikkens indtjening. Peter mangler den rigtige viden på det rigtige tidspunkt for at træffe de rigtige beslutninger. Her er Hans. Hans arbejder i produktionen som operatør på fabrikken. Hans er ansvarlig for at holde produktionen kørende. Hans har mange forstyrrelser i løbet af arbejdsdagen. Hans ønsker, at produktionen kører stabilt. Peter har behov for at snakke med Hans. Peter er ikke tilfreds med økonomien. Hans er ikke tilfreds med produktionen. Kender du oppetiden? Kender du jeres spild? Har du mange stop? Hvad er årsagen? Bare rolig, du er ikke alene. 80% kender ikke deres reelle oppetid. 95% kender ikke den præcise årsag. Her kommer OptiPeople. De arbejder med optimering. De har en løsning til Hans. De har også en løsning til Peter. Hans kan se, hvordan arbejdsdagen skrider frem og kan nu synliggøre årsagerne til spild. Peter har indsigt i produktionen, får belyst forbedringspotentiale og kan træffe de rigtige beslutninger. OptiProcess kan installeres på alle typer procesanlæg i alle brancher. Du kan derfor få samme platform på alle processer i produktionen. Du sikres konstant overblik på trends og udvikling i forhold til virksomhedens mål. En automatiseret løsning, som skaber link mellem strategi og maskine, hvor medarbejdere på alle niveauer sættes i stand til at gøre forskellen. Made in Denmark er stadig muligt, men kræver konkurrencedygtig produktion. Hvad er potentialet på din fabrik? Kontakt os på 40 52 47 00 og hør nærmere.